Hej, og velkommen til min kanal. Mit navn er Berit Rosenfeldt. Og i denne her lille kortfilm vil jeg vise jer, hvordan jeg ud af en type glitter, den eneste slags glitter, jeg bruger af denne her, kan lave alle de her forskellige farver med glitter i. Det er det her kort, vi skal lave i dag, som er sådan en graduering her med lidt pynt på. Her har jeg lavet en lyseblå baggrund med nogle små hvide skyer på. Her er det lidt pink, også nogle cirkler, men i pink og lilla. Så synes jeg, jeg har lavet en lidt maskulin en her i grå og sort. Og her er der en mere af mine favoritfarver med de blå og de grønne farver. Så jeg håber, at I har lyst til at kigge med, og I finder det spændende. Så men lad os komme i gang. Til glitterkort skal du bruge følgende materialer. Jeg har noget hvidt karton, noget tyk karton, og der har jeg taget et A4 ark og skåret over i fire stykker. Sådan her. Der er fire forskellige stykker. En jeg har delt på midten og falset her, så jeg får selve mit basekort. Og den anden her har jeg skåret ud i to stykker, og den ene har jeg skåret en lille smule mindre end den anden, så den passer pænt her ovenpå. Den sidste her kan jeg bruge til dekoration og til hilsen og hvad jeg ellers vil. Så bruger jeg min yndlingsstencil. Jeg har taget den her med boblerne den her gang. Jeg ved ikke, hvor den er fra, den her stencil. Men en eller anden stencil med bobler til det her kort. Så har jeg taget to af mine yndlingsfarver. Jeg har taget Cracked Pistachio, og jeg har taget Salty Ocean. Det giver sådan en god blending med de to. Så skal vi bruge noget pasta. Jeg skal bruge den, der hedder Transparent Gloss, eller mat, det kan være lige meget. Og så bruger jeg noget glitter. Jeg har den her fra Tim Holsters, som hedder Rock Candy, som er sådan en klar glitter ting. Der findes også en her fra Rødersholm i gamle dage, den hedder German Glass Glitter. Men det mærket er sådan set lidt ligegyldigt, bare det sådan er klar, gennemsigtig glitter. Og det er de materialer, vi skal bruge. Jeg bruger også et stempelsæt. Jeg tager den her sådan med lidt havting på. Det er sådan nogle af de her blueprint. Jeg kan ikke huske, hvad nummer den har. Det står herom. Det står der. THMB017 hedder den her. Og jeg tager den med strandskallen på. Til mit kort. Så. Men det er det, vi skal bruge. Og den her, det er også den, vi bruger, når vi skal lege med foil, altså med guld og sølvfoil på vores kort. Så den, det er altid rart at kunne bruge den samme til mange ting. Så. Men lad os komme i gang. Det første, jeg gør, det er, at jeg tager mit panel her, mit kortpanel, og sætter fast her, så jeg kan blande den. Jeg tager bare lige noget dobbeltklæb og sætter på bagsiden, så jeg ved, at den sidder fast her på mit papir hernede. Det betyder ikke så meget, om det går i stykker eller ej. Jeg skal ikke bruge bagsiden til noget. Men så ved jeg, at den sidder nogenlunde fast her på mit ark. Så sætter jeg min stencil på, og det er rart at have en god stor stencil. Den sætter jeg her. Sådan. Og jeg kan også bruge den her magnet her, fordi den er så dejlig, så det ligger det godt fast, når man lige bruger magneten også. Og så vælger jeg mine farver her. Jeg har Salty Ocean, lad os starte med den. Og jeg tager fat i den sådan her, og så giver jeg mig til at blende det. Og det her, det er oxidblæk, så det er meget, meget nemt og hurtigt at blende. Specielt den her Salty Ocean, den er virkelig, der er virkelig knald på farverne her. Så der kan man godt være en lille smule forsigtig med det. Så tager jeg Cracked Pistachio her, og så blender jeg den anden vej fra. Jeg starter nede i bunden, og så kører vi opad. I kan se, at den er knap så vild i farven, den her. Så.
Og jeg kører godt op i den blå. Det sker der ikke så voldsomt meget med. Det er ligesom om, at det kommer ikke sådan ligesom til at blande sig så godt sammen, kan man sige. Så kan jeg se, at jeg har fået lavet en pæn overgang på mit kort her. Og så skal jeg lige sætte det rigtige låg på her. Sådan. Og det var første skridt. Det næste skridt så er så at lade sin stencil ligge, og så tage fast i sin pasta her. Og så gør vi det, at vi laver pasta ud over det hele, kan man sige. Jeg tager fat i den sådan her. Og tager fat i min pasta her. Og så tager jeg den ud over mit kort. Jeg prøver på ikke at få alt for meget ud på mit arbejdsfelt, men jeg skal heller ikke være for nære i den. Den skal være fyldt op, mine huller herinde på papiret. Sådan. Så med en let hånd skal man sådan ligesom køre pastaen henover. Den her pasta er jo klar, når vi er færdige, så bliver den helt gennemsigtig, så man ikke kan se. Den har ikke nogen farve som sådan. Så skal vi lige være med hernede i bunden også. Så tror jeg, jeg har pasta over det hele. Der mangler lidt herude i kanten herovre. Hvis der er overskydende pasta, så skal man endelig ikke komme det ned i bøtten igen, for I kan se, det er ikke klar det her. Så man skal sådan ligesom være lidt nære i med det. Sådan. Så er den færdig, den her, og jeg kan tørre min spartel af i en baby wipe her. Sådan. Og så kan jeg løfte op i mine ting her. Væk med min lineal. Og jeg kan løbe op i mit ark. Og så kan jeg lige tage det værste af det her væk. Sådan. Så. Og så kan I se, hvor smuk den her den blev. Sådan. Det næste er så at komme glitter på. Der tager jeg lige et stykke af fire karton her og lægger det på. Og så kommer jeg glitter ud over det hele. Det var ikke glitteren den her, den var her. Og jeg tager den her, der hedder Rock Candy, Clear Rock Candy. Og jeg hælder rigeligt ud, fordi jeg kan hælde det tilbage igen, når jeg er færdig. Sådan her. Og så rejser jeg lige mit kort. Sådan. Og tapper det godt af, så jeg ikke får alt for meget overskydende glimmer. Det er jo det værste med det her glimmer, det er, at det drysser overalt. Så kan I se, hvor flot en overflade, jeg har fået her. Og det bliver simpelthen så smukt. Og så hælder jeg mit glitter tilbage i min bøtte her. Sådan. Og så lader jeg det tørre, og der går cirka en times tid, eller hvordan jeg nu vil, mens jeg får resten af mine ting gjort rent, så kan vi fortsætte med at lave kortet. Så. Kan I se, nu springer vi sådan lidt i YouTube-tid, så er der gået en time nu, sådan cirka. Og så er mit kort færdigt. Eller mit kort er i hvert fald tørt her. Prøv at se, hvor smukt det er. Jeg ved ikke, om man kan se det her på filmen overhovedet, hvor meget det glimtrer. Men jeg synes jo, det er helt fantastisk, at man på den her måde kan man lave glitterpaste eller pasta i lige præcis den farve, man har lyst til. Så man kan spare sine penge, så man ikke skal betale sig til det. I mellemtiden har jeg også jeg har stemplet sådan en her, og den har jeg stemplet med den, der hedder Oxid Salty Ocean, sådan jeg har den til at sætte der på.
Og så har jeg en kærlig hilsen fra min små printark, som man kan bruge. Den tænker jeg, den skal sidde hernede under den. Sådan der. Så jeg finder lige mit ark her. Og I kan se, jeg skal lige have skåret lidt af. Og så er det, man skal skære med en guillotineskærer. Man skal ikke begynde at skære med sin fiskerskærer, eller hvad man sådan har. Man skal sørge for at skære det af med sådan en som den her. Så ellers kan man ikke klippe i det her. Det vil jeg sige med det samme. Sådan. Det er den eneste skæremaskine, som ikke bliver ødelagt af at skære i sådan noget glitterværk her. Og så har jeg lavet den her. Og så har jeg en lille hvid kant rundt om. Jeg sætter nogle skumfiduser på. Her. Jeg bruger en 4 stykker. Sådan. Så. Altså det eneste, der er forfærdeligt ved at arbejde med det her glitter, det er, at det drysser jo. Man kan simpelthen ikke undgå, at der kommer lidt rundt omkring. Så man skal sådan være med på, at man får lidt glitter. Jeg vil sige, at det her det drysser så ikke så meget i forhold til så meget andet glitter, men det drysser noget. Så man skal have fat i sin støvsuger, når man er færdig her. Og så have gjort rent, hvis man skal bruge det til noget andet. Så tager jeg også lige min dekoration her og sætter en skumfidus eller to på den. Sådan her. Man kan dekorere med hvad som helst. Man kan også komme lidt bånd og lidt sløje for noget ting og sager på. Jeg kan godt lide det her lidt enkle noget, når vi er ude i det her. Jeg synes, der er bling nok på, når vi har alt det glimmer om bagved. Så synes jeg ikke, vi behøver at have mere glimmer på teksterne og sådan noget. Så synes jeg, det er nok med det. Men det kan man jo selv bestemme. Sådan. Jeg skal lige have de her dimser af. Og så skal jeg have sat den her. Jeg skal helst have den til at vende nogenlunde rigtigt. Og så sætter jeg den her ned. Sådan. Kærlig hilsen, skriver jeg. Så er vores kort færdig. Og jeg er sikker på, at den bringer lykke et sted, hvor man er glad for klit. Så her skal I se, her er de alle sammen. Så husk at trykke på thumbs up, og husk at trykke på abonner hernede under neden, eller op på det lille hoved, der kommer herop. Og så vil jeg godt sige tak, fordi I kigger med. Det er en fornøjelse, og hej hej.